byggeselskaber, som har opereret med bygningsautomatik i de seneste 10 år. Men det, der primært har været fokus på i den tid, det har været kablede løsninger. Og det var jo helt super, fordi at der var jo et byggeboom, som sagde, at vi bygger nyt hele tiden. Og det var jo fantastisk, og vi skulle lægge nogle ekstra kabler, men det var der aldrig nogen, der sagde noget til. Og det var et dejligt marked at være på, og der skulle selvfølgelig arbejdes noget mindre, end der skal nu. Men sådan er verden nogle gange, så det kan vi godt lade det dvæle lidt ved. Men det betød jo også på et eller andet tidspunkt, så skulle vi jo finde på, hvordan vi skulle overleve på en eller anden måde. Fordi at den er, som vi kender, som typisk herhjemme fra os. Og det der sådan set er, inden den nu går helt meget over, så tror jeg lige prøve at skille den her engang, så vi ikke se, hvordan den kommer ud. Den skulle jo være nem, fordi det skulle være sådan, at vi kunne sende den her ud i en kasse, og så kunne herre fru Jensen selv montere den op ude i kongeriget, hvis det var. Så det eneste man gør, det er sådan set at fjerne den skrue, vi har siden af i bunden. Og så ryger coveret af. Så den her. Og så inde i det har vi jo så batteri og print selvfølgelig, og steppermotoren her. Og så har vi sådan set selvfølgelig gearing, og nedenunder, der har vi så en lille slis til medbringeren fra låsen. Den medbringer, den kan i hvert fald se sådan her ud på en dråbeformet cylinder. Der skal man simpelthen, det eneste man sådan set gør, det er jo at skifte cylinderen. Der sidder en skrue her, skruer man ud, så går man ned til sin låsesmed, siger, at jeg skal bruge en ny cylinder, som er monteret med en medbringer, som den her. Og så skruer du simpelthen bare, låsen der udenpå, og der sidder så en pinotskrue i siden, som man bare skruer fast i cylinderen. Og så har du monteret din adgangskontrol. På den ovale her, det er sådan lidt anden måde, vi gør på, men der er ligeledes selvfølgelig skiller man dyret ad, og så, som I kan se, så ved siden af de der gearhjul, der sidder med, og slissen, der er der 2 huller, og de passer som med gennemgående skruer til at skrue på rosetten på ydersiden her. Igen, altså, vi mener i hvert fald, at det er til at finde ud af i hvert fald. På den måde, der har der selvfølgelig været en hel masse issues hen ad vejen også med noget rækkevidde og så fremdeles, men altså i første omgang der var det et spørgsmål om at få lavet låsen montage inden. Så fik vi selvfølgelig også patenteret, fordi vi synes simpelthen, det var sådan en fantastisk idé. Det fik også været en magnetlås for den sags skyld. Og der kunne det jo være snedigt, hvis vi kunne tage det print og sager, vi har der, og så bruge i de her lås ligeledes. Og der har vi simpelthen bare lavet en lille kasse. Altså det er ikke den, der sidder her, men nu er det bare ligesom for at illustrere, der sidder en lille ledning på. Og så sætter du simpelthen på dit elskudblik, som det her. Og vi har ledninger om bagved, og så kan du simpelthen sidde inde i karmen her, inde bag ved fugestop og så videre. Og så har du faktisk gjort din eksisterende dør med el-lås trådløs den vej rundt. Og den har vi egentlig også oplevet, at den er også blevet fornuftigt modtaget. Det var også rigtig dejligt. I Vera-motoren, så vores styring er afhængig af, at du har en Vera derhjemme nu. Forhåbentlig er det samme, vi får sat op med kisen og lige... Ja. Vera, sætter den så stadigvæk hver anden gang lås op og hver anden gang lås i, eller det fikset det? Fordi... Ja, altså det er sådan, at vi har lige fået den nyeste opdatering nu, ikke? Så hvis du har en derhjemme, for eksempel hjemme, så den du har der, jamen, der vil den ikke kunne finde ud af det. Men den næste opdatering, der kommer det. Jeg tænker, at så må låsen også give besked, hvis jeg hiver i bryderen, så Vera ved, hvordan står låsen nu. Nej, den er bare helt uafhængig af, hvad der er sket sidst. Det vil sige, jeg kan heller ikke se derinde. Nej, det var ikke sådan, som det er nu. Ikke sådan, som det er nu. Der vil du bare kunne se, hvad for en kommando, der er sat siden sidst. Det er ikke tovejs. Nej, det vil ikke være, fordi den her, altså der bliver ikke sendt nogen kommando, når du drejer med. Så det er kun, når du bruger altså, mekanismen inde i receiver-kommunikation. Så som sagt, jamen, vi lavede applikation, som snakker ned i MIOS serveren,
således at hvis du for eksempel skal ind og bruge applikationen eller webinterface, jamen så vil det være sådan, at du går ind, og så opretter du inde på vores hjemmeside, der går du sådan set bare ind og siger, at jeg har det og det Nias ID, og jeg har det her password, og så vælger du et ID og et password for i vores system, og så snakker den der bare direkte ned og spørger, hvad du har derhjemme, og finder så dine ting frem der. Og det er jo simpelthen igen, fordi nu er det Nias skal ikke gå ind, vi arbejder simpelthen med i så lang tid, så kan du lige så godt bygge ud fra den facon. Og det er det samme, der sker i webinterface. Tilgængeligt at gå til, altså man kan sige, at vi kan så være det, den UI4, men den kan jo en million ting. Men hvis jeg skal have min kæreste inde for eksempel til at kunne finde ud af at sætte vores hus op, jamen, så skal jeg kunne hive de funktioner, hun har brug for at hive dem frem og sige, at det er her, du skal vælge, og så ved hun, at det kan ikke gå galt, for eksempel. Og det er sådan lidt det, vi har gået efter, og så har vi prøvet at hive, hvad skal man sige, look and feel fra applikationen over på webben også. Så det er det samme univers, man arbejder med. Er det så en anden indgang til VR? Ja, sådan set? Lige præcis. Når du har fodret vores server med dit ID og så videre, jamen så er det bare en ny indgang, for at gå ind på den anden. Det er sådan set i alt sin enkelte. Designet er konstrueret en elektronisk og trådløs lås til terrasser og vinduer, hvor man kan låse alle sine terrasser og vinduer ved en fjernbetjening, som man monterer ved den udgangsdør, hvor man forlader boligen, en lille holder her. Så I skal forestille jer en anden udgangsdør et eller andet sted her. Eller det vindue, der står der. Så låsene er alt er batteridrevet. Der sidder 2 ganske i dobbeltbatteri i låssystemet. Fjernbetjeningen er også batteridrevet, nogle knapsætbatterier. Det er en kraftig model, godt nok. Og ideen med produktet er, at man kan montere på sin terrasse og vindue. Man kan åbne og lukke, som man plejer. Nu har jeg heller ikke kunne slæve en terrasse med. Men I kan se, at maskinen bliver åbnet her ganske normalt. Altså man monterer egentlig ved bare at tage grebet af og lægge låsingen mellem greb og ramme og montere på igen. Man kan åbne og lukke nu, som man plejer. Når man forlader sin bolig, så kan man så trykke her på den her side af tastaturet, og det er vores udeløbsfunktion, altså man forlader boligen. Så trykker man herover. Der sker det, at alle ens lås er låst, og man får faktisk en tilbagemelding her, at alt i orden er lukket og låst. Så man har den her sikkerhed for, at ens terrasse er lukket og lukket. Jeg kan lige prøve at låse op igen her. Jeg trykker øverst oppe. Hvis man havde åbnet terrassedør eller et vindue, og det sker ret tit, det er 95% af villaejerne, der oplever, at de glemmer at lukke et vindue eller en terrassedør. Men så vil der ske det, når du forlader, så får du en tilbagemelding her, som er rød, altså en lille advarsel. Der er ikke noget, der biber eller noget, men du får sådan en tilbagemelding, der er noget galt. Så tager man sin fjernbetjening med, går ind og finder sin terrassedør eller vindue, hvor det er tilfældet, og lige trykker en gang til, og så går den ud og tager enheden med. Grunden til, at man tager den med, er jo, at der kunne være andre vinduer, der også stod åbne. Så den er rar at have med rundt, men ikke? Hvis man er dårlig til at huske at lukke vinduer. Når man, så er simpelthen systemet låst. Alle terrassedør og vinduer ved et enkelt tryk. Så det er vigtigt, at man sætter den her hoveddør og en form for huskefunktion, når man forlader boligen. Man skal se på det her produkt hver dag. Sidde lige i øjenhøjde. Giver man lige den tryk. Når man kommer hjem, så jeg skal så sige, at så låser man jo så sin hoveddør med jeres produkt, eller en traditionel nøgle. Det er ikke til hoveddør, det her. Det er til terrassedør og vinduer. Det er sådan, at 75% af alle indbrud, udbrud for tyven, sker via terrassedør og vinduerne i dag. Det er ikke hoveddøren, der er sikkerhedsproblemet. Det er ikke der, tyven kommer ind ud. Når man kommer hjem, så går man ind i sin hoveddør igen, og så kan man låse systemet op ved at trykke her øverst på lås op. Nu har jeg ikke lagt en kode ind på den, men den her er faktisk beskyttet af en kode, sådan at man skal taste en kode her for at låse den op.
Det kan jeg egentlig godt gøre. Det gamle cykellåsprincip, højre, højre, Ja, venstre, det højre. er det nemlig. Nu er det faktisk Det er sådan nogle små cirkler, så det er 1-4 til at række. Det er koden, jeg vælger for eksempel at trykke 1, 1, 3, 3. Det går i min kode, så har jeg lagt en kode. Så prøver vi at gå igen. Vi låser systemet. Går frem tilbage af i orden. Ud af huset. Kommer hjem igen. Og trykker nu på lås op. Og bevæger sig op koden. Trykker så 1, 3, 3. Så systemet op igen. Så beskytter simpelthen systemet i udlås. Altså når man forlader udlås, så slår man ud. Kan der være kode på også for at låse den? Hvad siger du? Kan der være kode på for at låse den? Nej, det kan der ikke. Okay. Du trykker bare en gang, når du går. Skal man trykke på lås op, før man trykker koden ind, eller? Ja, Godt du for skal det. trykke lås op. Eller, ja, man skal trykke før, det man ønsker, før du Okay. trykker koden. Så har vi også lavet, det var vores udlås, det er sådan, når man forlader broen om morgenen, går på arbejde og sætter børnene i skole. Man har også en mulighed for at bruge noget, vi kalder hjemmelås herovre i den anden side. Den går også ud og låser og giver en fixering for alt, der er låst. Stadigvæk låst nu. Forskellen på det her udsikring og hjemmesikring er, at nu kan man faktisk komme ud indenfra ved at trykke på den lige knap på siden af låsen. Det vil sige, nu har den sådan en grebspærrefunktion. Det vil sige, når man sover om natten, det der sker i dag, når 20'erne de skal ind i boligen, det er, de laver mere og mere det her underboring. De simpelthen borer ind igennem og vipper greb, mens man ligger og sover. Og det er den værste tænkelige situation, det er jo rent faktisk, at der er nogen, der kommer ind, mens man er hjemme også. Så man har mulighed for en hjemmelås. Men altid kan komme ud lokalt på det enkelte vindue eller træsdør indefra. Det er der tryk på den her lille knap. Hvis man fortryder at gå ud, så vil den automatisk låse igen efter 10 sekunder. Hvis man åbner træsdøren, så skal man lige, når man lukker igen, lige trykke på knappen, så låser den tilbage. Man kan altid overstyre, altså man kan altid sende en ekstra tur fra sin fjernbetjening. Så vil man lige gå ud og tage en tur rundt i boligen igen. Så man skal passe på, når man er ude og tisse op og hænge midt om natten, og Det sker der ikke noget ved. Fordi hvis du åbner døren og lukker den igen, så skal du trykke på knappen, når du er låst. Det er kun, hvis du ikke åbner døren. Fordi grunden til, at det var faktisk i sidste øjeblik, vi nåede at få lavet den ændring, og grunden til, at vi har lavet det, er, at du har nogle terrasser, der har udvendigt greb på. Det er ikke så mange af, men i Sverige har vi stort set alle sammen udvendigt greb på terrasser. Så det var hurtigt lige, at godt vi lige fik noget at rette den. Så er det bare gået den. Så 2 mindre af, den er her. Det giver en levetid på 2 år på vores lås. På almindelig A, der er. Der er også 2 års levetid på batterierne i fjernbetjeningen. Relativt hurtigt var der jo folk med alarmer, der sagde, kan vi ikke styre det for vores alarmsystem? Det sagde vi, jo, roligt nu. Og så har vi udviklet den her lille fjernbetjeningsenhed, man kan kalde det, som snakker om vores låsesystemer. Og jamen, den styrer du så via dit alarmsystem eller dit HC-system. Hvad var der i HC her? Havde du ikke HC? Det er wireless. Wireless, okay, ja. Jeg har ikke betalt for controllerne. Nej, okay. Så det er sådan, nu er det en prototype, og vi tester på den i øjeblikket. Men ideen med den her boks er simpelthen, at vi fortrådet kan styre vores låse via en hvilken som helst alarm, så længe der er en terminal udgang på den. Så den skal have en... Den skal simpelthen bare have op til 24 volts, og så skal den bare have plus og minus op til 24 volt, og så skal den bare køres på 0 kortsluttet. Så du kan også sidde simpelthen med i stedet for. Ja, og så sætter den henholdsvis... Så sender den så lås, når du kortslutter, og lås op, når du bryder. Okay, så det er bare sådan en... Ja. Så er der låst. Og næste version har en ledning mere, så den også kan køre hjemmelås. Ja. Men det bedste er jo så, at hvis den skal bruge sin alarm, Ja. så vil vi også gerne vide, om vinduet er lukket. Det får du at vide her. Det kommer i den der. Der kommer feedback hertil, Okay. tilbage til en indgang i din alarm. Ja. Okay. Så det bliver lidt spændende at få den sådan sendt lidt i omløb. Der er egentlig sket, der er vi sådan, altså vi tog dårligt til at estimere kraft vores
vores facts på plads, når vi taler om struktur og projektstyring. For at sige det rent ud. Det har vi gjort nu. Det, der skaber situationen i øjeblikket, det er faktisk, at vi er nødt til at redesigne. Altså udover at vi ikke har styret ordentligt, så har vi faktisk også haft et udviklingshus, som ikke har leveret varme. Vi har tidligere prøvet at gå til Kina. De skal virkelig have det meget, meget præcist at vide, hvad der skal ske, ellers så går det ikke særlig godt. Så hæver vi udviklingen tilbage til Danmark og arbejder med nogen, som desværre viser ikke at kunne levere varme. Jeg tror, vi har fundet, det vi har gjort nu, det er, at vi har skiftet udviklingskonsulent, huskonsulent. Vi har skiftet projektleder og team, så vi er ved at implementere det, man kan kalde sådan corrective actions. Og for nu bedre styring på nu, så er vi i stedet for at gætte på, hvornår tingene kan ske, og så håbe. Det har vi selv gjort, når vi selv har spejlet. Det tror jeg mange virksomheder gør. Altså store virksomheder er meget ofte et år forsinket, eller 2 stikker jeg gør det. Jeg kommer selv fra Schneider Electric, der er en kæmpe stor virksomhed. Det er endnu ikke noget deadline inden for det første år efter, at de kunne have været der. Men det er jo ikke noget succeskriterie. Så det er vi ret ærgerlige over, men det jeg kan sige, det er, at vi har gjort ret mange ting nu for at holde næsen i sporet og få implementeret de her ting, og så lære af erfaring, vi lærer hvad det, der ikke fungerede før. Til fat om meningsråd, og simpelthen få sat det her på skinner. Og der har vi en bedre partner nu. Vi har bedre projektstyring, vi har nye folk indover. Tanken var jo en af grundene til, at det har taget i lang tid. Det er en hård fødsel, men vi håber også på, regner stærkt med, at når produkterne er der, så er det altså copy-paste. Nu er jeg ikke tekniker, så det kan jeg tillade mig at sige. Og der sidder alle mulige ingeniører og siger, at det er ikke bare copy-paste, det er meget mere kompliceret. Men pointen er den, at vi prøver faktisk at lave en platform, så vi både kan have high-end produkter, vi kan lave en low-cost version af det her, vi kan putte security ind, vi kan skalere det, når vi har lavet relæ, så kan man have det relæ i lægdåsen, man kan have det i loftdåsen, man kan have det i retrofit-variant af en mus. Det er dybest set det samme print af forskellige plastik, og det fungerer allerede i alle varianter. Så det er fødslen, der er hård lige nu, og derfor har vi simpelthen valgt at gøre det meget, meget snævert. Så det vi regner med, der kommer her efter sommer, hvis jeg kan slippe afsted med at sige Q3, vil jeg gøre det, så er det retrofit-produkterne. Det vil sige dem, som ikke er afhængige af en vægtdåse eller en loftstøse. Alt andet lige. De er globale, og dem går ud med først, og de repræsenterer relæ og dæmmerprodukter. Altså også som plug-in, den her kommer både som relæ og som dæmmer. Men ligner meget det andet produkt. Så ser knappen, som er her, anderledes. Så har den her 2 LED'er, der er musen, der kun har en LED, men også en trykknap. Og det er ligesom designet på den type af produkter. Når det så er sagt, så er de her produkter jo ret potente i den forstand, at de har alle sammen sådan en lille MCU i, der taler med chippen. Og det kan så sige, hvad det er eller noget helt andet. Men den der MCU, den tillader så faktisk at software på de her produkterne, som overhovedet er, hvis man har en GPU. Eller potentielt set en af MIT, som har en USB-charger i programmet. Og det gør, at vi jo kan begynde at tænke i community, developer community, det at lave apps og software upgrades, som kommer efterfølgende. Så spørger de ind på C-Waves, og hvad er svaret? Det er, at Kæst kommer med noget om 3 måneder, det gjorde de så ikke. Men tanken er, eller ideen er, og det er det, vi udvikler, det er, at vi siger, at softwaren bliver givet helt åbent, undtagen, kan man sige, den der kernekode, der ligger i at bridge teknologierne. Og lige nu bridger den jo ikke alle teknologier, den bridger Zigbee, Z-Wave, Bluetooth, Wi-Fi, til så kan vi øve det. Men vi leverer den API, der skal til. Og den er til C, og den bliver til det, der hedder XMPP, som er sådan en instant messaging protocol. Og det er ud fra filosofien, at så når du går på Facebook eller Skype, hvis der er en venner, altså en vi har connectet med, der er på, så pinger den, og så sætter en her. Det samme med vores produkter, og det gør jo, at vi meget effektivt går på cloud, og det er meget effektivt fra hvilket som helst sted, kan styre dine gateways, og dermed dine dimser i det lokale netværk. Det gør du via sådan en instant messaging protocol. Og det gør, når du har din smartphone, og du styrer den, så er det ikke så mange apps i dag, så vil det ikke ske
real time, fordi den skal ligesom igennem, og den skal ned og processes og sådan noget. Det sker som en chat. Produkterne chatter med hinanden. Og hvis det er mange, så laver en gruppe-chat, og det er egentlig sådan, vi bygger det op. Og det interface giver vi også åbent som API.